i vores bod, der støtter man vores projekt nede i Indien. Vi har et børnehjem, som vi kører sammen med en indisk NGO i Nordøstindien, og i en stat, der hedder Orissa, som ligger sådan lige op mod grænsen til Bangladesh. Hvis man kommer herind hos mig, så støtter man Nepal og Haiti, og man støtter det nødhjælpsarbejde, der er. Og det er Freetown Aid, som står for den hjælp, der skal gå til Nepal, mens det er Mellemfolkeligt Samvirke, som støtter hjælpen, der foregår i Haiti. Vi startede med, at vi rejste en masse i Indien, og så fik vi det sådan lidt, okay, vi skal også gøre noget andet end bare rejse. Og så lavede vi faktisk bare en NGO, bare sådan, gik ind på nettet og oprettede sådan en. Og så skrev jeg til nogle indiske NGO'er, og en af dem kom vi så til at snakke med i Sydindien. Og det var så faktisk dem, der sagde, vi synes, I skal tage ud af byerne. Vi vil først være i byerne, men så sagde de, ved I hvad, her i byerne, der har vi så rigeligt med mennesker, der gør noget, men vi har ingen ude i landdistrikterne. Stammebefolkningen blev ligesom rykket væk fra deres jord, mere eller mindre tvunget ud i det faktisk, og frasælge deres jord. Og nu har man faktisk slumområder midt ude på landet, fordi de bor midt i rismarkerne, men der er ikke nogen af rismarkerne, der er deres egne. Grunden til, at vores børnehjem er for piger, det er for det første, fordi der faktisk ikke eksisterer nogen børnehjem specifikt for piger i hele det distrikt, vi er i. Vores distrikt, som vi er i, der er 2,3 millioner indbyggere, og der er faktisk ikke noget for piger. Der er kun for drenge. Så det er den ene ting. Og så den anden ting er, at i det område, som vi er i, der sker desværre en del trafficking, også af små børn. Så især der er piger meget, meget sårbare, når de er forældreløse, eller måske kun har deres mor, som er nødt til at tage væk og arbejde. Vi hjælper nemlig også til i et skoleprojekt, som er en del af børnehjemmet. Så man kan sige, at det, som vi ser som vores mål, det er for det første, de her piger, vi har, de lærer, at de har en værdi. At selvom de er piger, så er de lige så meget værd som deres drengevenner. Så det er det her med at få startet i kulturen lige så stille og roligt en ny idé om, hvordan man kan se hundkønnet, hvordan man kan se piger og se deres værdi i samfundet. Så det er det her med at indprinte det i vores piger, samtidig med at vi giver dem en tryg hverdag, samtidig med at vi sørger for, at de er sikre. Og så også at støtte det skoleprojekt, som ligger op til at hjælpe dem med os derigennem at få udlignet de her ting. Vi samarbejder med en skøn indisk NGO, som hedder Organization of Rural Development, som er lidt ligesom os selv. En ung mand, som har boet der hele hans liv, og som så tager til Delhi. Og da han er i Delhi, så går det op for ham, at der faktisk er en masse ting, der er galt i Delhi. Og at de samme ting også er galt der, hvor han kommer fra. Og det får ham så til at faktisk droppe sin uddannelse, tage tilbage igen og starte det her. Og han hedder Sai Prakash, den her unge mand. Og nu har han 3 skoler med 300 elever, og det her børnehjem, han kører sammen med os. Man støtter nødhjælpsarbejdet i Nepal og nødhjælpsarbejdet i Haiti. I bund og grund så er det begge 2 lande, som har været ramt af utrolig mange naturkatastrofer på det sidste, og derfor har behov for simpelthen stadig at modtage hjælp. Og det er det, som vi så vil sørge for, at vores penge går til. De penge, de går til, at folk de kan få behandling for hospitaler, eller uden for hospitaler, hvis det er nødvendigt, eller tage over hovedet, mad og drikke. Så de mest basale ting, og beklædning selvfølgelig også. Ikke? Jeg er selv uddannet klimaforsker, og nogle af de områder, som jeg kan se, der bliver enormt påvirket konstant, som jeg også nævnte før, det er nemlig sådan nogle steder som Haiti og Nepal, fordi de ligger i sådan nogle zoner, som de nu engang gør. Så derfor så tænkte jeg, at de zoner kan nok i fremtiden også forvente sig lidt ekstra kritisk, specielt her i smeltesæsonen i foråret. Der er specielt Nepal udsat, så på grund af smeltevandsfare fra bjergene af. Så jeg er sikker på, at Nepal i hvert fald i den forstand vil have rigtig godt af at få lidt ekstra. Og Haiti simpelthen, fordi de er så langt bagud, fordi de overhovedet ikke er i nærheden af at få den hjælp, som de har behov for. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at hvis man kan gøre noget for at hjælpe andre en gang imellem, så skader det ikke at gøre det. Og det er ikke noget, der behøver at kræve meget energi eller arbejde eller tid for den sags skyld. Man kan gøre det nemt, hvis man finder nogle folk, som er velorganiserede og styr på, hvordan de har brug for hjælp. Så kan man faktisk yde rigtig meget på kort tid og med lidt energi i den.